Her er en fugl, der hænger med næbbet. Ligesom 9 ud af 10 skoleelever, der dagligt sidder i klasselokaler med dårlig luftkvalitet. Der mangler simpelthen frisk luft i de danske skoler. Lige nu er dårligt indeklima med til at forringe indlæringsevne og koncentration for vores skoleelever. For slet ikke at snakke om de elever, der ikke møder op til undervisningen, f.eks. på grund af astma. Når man lufter ud, kommer der nemlig frisk luft til hjernen og vingerne. Både derhjemme og i skolen. Og hvad sker der lige for den fugl der? Birdie er en luftkvalitetsmåler, som fortæller dig, hvornår du skal lufte ud. Så når fuglen den dør, så er luftkvaliteten dårlig. Og så åbner du et vindue for at genopleve den igen. Det er et kæledyr, du skal fodre med frisk luft. Nemt!